Vi skal til at optage, sæt dig. Vi optager. Ja, sæt dig. Havde du ikke noget at sige? Hej, og velkommen til. Det her det er Dora. Og det er det, siger. Og der skal vi lave en lille vlog. In your face. Det hedder Vlog, ikke? Vlog. Nej, Vlog. Vlog. Siger man blog? Eller siger man B-log? Hold kæft, ikke? Siger man B-log? Nej, så siger man fandme heller ikke B-log, men siger blog. Bum! Velkommen til. Han er kommanderende i dag. Hvad? Du er kommanderende i dag. Yes, bitches. We have three things to talk about. Har vi ikke? 3 ting. Jeg har en. Jeg har også en. Du har en. Intro. Og så eventuelt. Yes, det er med upload ting. Yep. Alright, det er kvært. Vi starter bare om introen. Yes. Vi har fået lavet en intro af det kan ligge ting. Rigtig god intro laver. Jeg kan ikke rigtig specialise det, han har et ordentligt navn. Det er ikke KD eller sådan noget. Link i beskrivelsen til ham. Det er der i hvert fald. Der er der i alle de videoer, vi bruger hans intro. Jeg synes, I skal gå ind på en side også. Og hvis I synes godt om, så abonner, fordi han er sgu en god gut. Ja, en god mand. Men Oliver, hvad er der sket for dig i dag? Det er jo ham, der han er så skide klog. Og så står geni, ikke? Så mine uploads, det gider ikke virke. Så kommer han hjem til mig og klarer på 5 minutter. Den er ølkommen der. Den gør hele. Yes, Benjamin. Så jeg kan faktisk begynde at uploade igen. Yep. Ja. Og det er jo sindssygt fedt. Sindssygt. Sindssygt. Yeah. Yes! Så jeg har begyndt at uploade mere nu. Og Mark, hvad har du så at sige? Jeg har at sige. Jeg har fundet ud af, om så vi væk, som vi bruger. Nu at vi kan finde ud af, jeg har endelig fundet ud af, hvordan vi renderer videoerne. Og det betyder, Hvis I ikke ved, hvad render betyder, det betyder som mennesker i det. Altså det vil simpelthen sige, at vi får lavet filerne cirka 10-12 gange mindre, end de er filerne allerede. Det vil sige, at det tager 10-12 gange hurtigere op. Det vil sige, at jeg vil gå ind i en rytme. Jeg skal ikke sidde på din mobil, når vi er ja, hej! Nej, det vil sige, at jeg går ind i en rytme, der hedder morgen, middag. Morgen, middag uploader jeg. Men jeg har en solution mere. One solution. One last. Det står op til jer. What the fuck? Den er op til jer. Den sidste. Vil I have en aftenvideo? Og jeg vil vide det. Fordi at jeg lægger selv 2 videoer op. I har andre YouTubere at se på. Oliver han lægger videoer op. I bestemmer aftenvideo, ja eller nej. Bare skriv det i kommentaren. Så, og hvis I så siger ja, så kan mig og Max skifte til at gøre. Ja, men hvor mange videoer vil du lægge ud? Hvorfor en rytme kører du i? Og til cirka 2 om dagen. Og hvis det der med aften, så 3. Så det vil simpelthen sige, 2-3. Ja, så det vil simpelthen sige, at der skulle helst komme, hvis alt går vel, som vi håber det endelig kommer til at gøre, så kommer der 2 videoer for mig, sikkert. Der kommer faktisk over 14 videoer ud af nu. 2 videoer for Oliver, sikkert. 4 videoer. Og hvornår uploader du? Er det morgen? Det er nok ikke om morgenen, fordi der Er en skole? ja, og der er så skide træt, så jeg overgår nok slet ikke at tænde computeren. Så når jeg nok kommer hjem, Hjem fra skole, og så en fordi om aftenen så er jeg nemlig optaget nu, og så når jeg kommer hjem efter skole, så er jeg i gang med at uploade med det samme. Eller han kan lave en net-upload. Måske. Så kunne jeg også det. Hvis det er, han har lyst, så uploader han måske. Jeg spiller så skide varmt herinde. Eller egentlig ikke, fordi jeg har en af verdens bedste køler. Så. Nå, men eventuelt 16 subs. 16 subs. Jaloux. Hold kæft. Jeg tager det. 16 subs. Og Yes. Er det godt? Det er det. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er dejligt, at der er 16 mennesker, der gider os med. Mange af dem det er så nogle, vi kender i videoen, men det er så det. Det er lige meget. Vi har 16 subs, og det er vi rigtig glade for. Vi holder stadigvæk fast i, at der er livestream med 20 subscribers. Og man ikke det bliver et eller andet dumt, vi skal spille. Det vil jeg sikkert slender eller sådan noget, ikke? Og du skriger og det er så med din tur til at spille. Det er. Men jeg har faktisk set en video ind over YouTube. De ser ikke særlig farlige ud.
Fordi jeg bare selv, at de kommer sådan snoren hen mod en. Jamen, det bliver jo farligt. Det bliver jo ikke farligt. Når man selv spiller, så bliver det farligt. Nej, men jeg har jo lige sådan spillet. Okay, lige prøve at finde spillet. Bare lige snakke videre. Ikke bare kigge, vel? Nå, tak. Kan du se det? Jeg tager alle billeder, det der. De ligger på gulvet, det der. Det var skøller. Eller blæser. Nå, du er oppe bag. Hvad? Nu er vi oppe bag. Du er oppe bagefter. Yes. Yes, Benjamin. Det er slet jeg tror faktisk ikke, det er særlig farligt igen. Fordi jeg har jo ligesom spillet det her. Okay. Det er dejligt. Ej, hold nu kæft. Jeg tror faktisk, det er lidt mere uhyggeligt. Det hedder Slender. Og det er livestream, når vi får 20 subs. Om natten. Ja, om aftenen. Ikke om natten. Om aftenen. Om aftenen. Ikke om natten, hvis jeg skriver han, og så skal jeg ikke sove. Og vi skal nok offentliggøre livestream lang tid før. Hvad er det, der skete der med dig? Jeg var nu syg. Han er en klods. Og så kan det Armstrong lige mig. Armstrong. Prøv så, hvis vi nu gør sådan her. Se. Se. Ja. 4 videoer om dagen. Træder i kraft fra i morgen, ja. Lad os sige det. Ja. I morgen. 21. i 8. 2012. 2012? Ja. Er du pop, eller hvad? Yes! Nice. Så siger jeg i hvert fald tak for den her gang, og farvel. Tak for den gang. Det lyder som om vi skal på ferie eller sådan noget 4.000 år. Så siger du farvel. Sig Ja. farvel. Tak for den gang. Det var hyggeligt at møde jer. Så for nogen at sige Minecraft, han siger halløj. Ses bitches og alt det der. Shit.